Hej, så er vi tilbage til mine tennis predictions. I dag kommer vi til at predikte kun én kamp i dag, fordi at desværre Dim Noir, han kunne ikke spille mod Djokovic, så derfor er Djokovic direkte til semifinalen. Så den ene, det er kun Taylor Fritz mod Musetti, og det bliver bare en hurtig video i dag, fordi at, jeg tænker, at selvfølgelig Taylor Fritz er meget bedre på verdensranglisten, og er også meget bedre. Begge to meget store overraskelser. En af de her spillere kommer til at være med i en semifinale. Men selvfølgelig, det kommer til at blive meget tæt. Begge spillere har jo slået en overraskende ud. Den ene har slået Rublev ud, tror jeg, og den anden har slået Sasha ud. Så det er meget to rigtig fine modstandere og to rigtig formspillere. Men selvfølgelig, jeg tror, at verdensranglisten tæller, hvor at den kommer til at ende henne. Det kunne sagtens være, at Musetti tager sejren i dag og kunne komme i en semifinale. Men det vil ikke overraske mig, hvis at, han faktisk kom hen og vandt Musetti. Men jeg tror, at den kommer til at ende i en Fritz sejr. Han kommer til at vinde 3-1. Og det er min predictions for i dag. Der er nogen i morgen i semifinalen, tror jeg. Der er Alcaraz mod Medvedev, tror jeg. Og så kommer kampen i dag. Så Taylor Fritz eller Musetti mod Djokovic. Så vi ses i morgen. Forhåbentlig. Yes. Vi ses.